Amen. Rob, hvad laver du her? Jamie, du kan simpelthen nødt til at hjælpe mig. Min søster, hun er blevet kidnappet. Nej, af hvem? Charlie. Min ærkefjende. Men ikke uden betaling, Rob. Hvad mener du? Kan du ikke huske, at vi sidder sammen? Hvor? Hvornår? I Herren, for helvede. 10 år sammen. Hey Jamie, det siger vi i en aftale. Det kan vi godt. Lad os finde hende. Alt for dig, min dreng. Hvad er planen, Jamie? Okay, Rob, det her bliver svært. Min nemesis har snørret mig så mange gange i virkeligheden. Ja. Men hvordan kommer vi der ind? Vi bliver nødt til at lægge en form for fælde for ham. Jeg har en plan. Det må være hende. Nu gør vi det. Ja, Rob. Det er hende. Jeg har ventet jer. Kom, Rob. Vi tager ham. Jeg har andre planer. Godnat. Du gjorde det godt. Tag ind og skrid. Du har forrådt mig. Jeg gjorde, hvad jeg kunne for at blive min søster. Charlie, du skulle aldrig have stået for mig.